har jeg ingen penge og ingenting. Jeg måtte gå for det hele. Så bor jeg her i skoven. Men jeg har en god plan. Jeg må se, om jeg kan skaffe de her penge tilbage fra ham. Og se, om jeg kan få ham dømt for det. Ja. Ja. Så jeg må heller ikke omgang. Først må jeg finde ud af, hvor han arbejder hen, hvor han er og hans område. Så jeg er helt præcis, hun kan sådan okay lokalisere, hvor han befinder sig. Ja. Ja, jeg ved, at han kommer forbi her tit, og jeg lige fundet ud af hver morgen og hen mod eftermiddag, når han kommer hjem, går han forbi her. Og jeg har set, at han går rundt med en kuffert. Men jeg tror, jeg lægger mig ned bagved og gemmer mig i morgen. Så ser jeg, om jeg kan få fat i kufferten. Nære ham til, at han kan stille kufferten. Så kan jeg lige få snuppet det. Ja, jeg fandt jo den kæledragt ude i skoven, som han er jo smidt stukken af med kufferten igen. Jeg skal nok få den tilbage igen. Det er mine penge, det drejer sig om. Ja. Nu er i hvert fald gang i mit juletræ. Ja. Jeg har boet herude snart et år nu. Ja.
Så må man jo holde et jul i sit telt. Ja, han skal i hvert fald ikke, han skal i hvert fald ikke ødelægge min jul. Det kan jeg godt sige dig. Nej. Så er det godt, man har noget lys, så man kan se nu om aftenen. For det bliver jo temmelig mørk. Der er nogen, der ringer på. Jeg har lige købt en ny dørklokke her. Der er nogen, der ringer på. Jeg må lige se, hvad det er. Hvem det kan være? Skål. Lad os se, hvad det er for noget. Det smager helt godt. Jeg kan lige tage lidt mere. Skål. Hvor er mit telt hen? Jeg har lige sovet i mit telt, og nu er jeg her. Jeg er vist ikke skoven, hvor jeg plejer at gå i. Hvad er det for et sted, det her? Der kommer nogen derovre. Jeg ved ikke, om det er vikinger. Jeg tror ikke, det er pirater. Jeg tror, det er vikinger. Jeg må hellere gemme mig her. Jeg ligesom rejse tilbage i tiden. Det må være ham der skurken igen med den der kuffert med alle mine penge, der har sendt mig tilbage som straf. Jeg må finde en måde at rejse tilbage på. Ja. Nu gemmer jeg mig lige her bare for et stykke tid. Så må jeg måske se, hvor de fører det hen.
Alle hjemme. Nu må alle få stoppet den her mand, før han ødelægger mere end nu. Det er lader mig komme i sted. Jeg vil have mine penge. Ja, jeg vil have mine penge. Ja, yeah, så fik jeg da mine penge endelig. Ja, yeah. jeg var inde ved det. Jeg var ved dommeren og forklarede ham hele baden, og ja, yeah. Man kunne godt se, at han har snydt mig for alle de penge, så han skulle give mig penge tilbage. Dem har jeg da fået i den her kuffert her, alle pengene. Det er dejligt. Plus jeg også har fået hans. Det er dejligt, så kan jeg holde mig varm her om vinteren, ja. Yeah. Men jeg tror ikke, jeg bliver ret længe her, fordi jeg vil ud og nu når jeg er kommet til penge, så vil jeg ud og købe et hus. Så vil jeg leve luksus. Det er dejligt. Så fik jeg da noget med dem. Så.